Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. For et års tid siden, der lavede vi en video, hvor vi testede en masse pranks, som vi har bestilt inden for Wish. Og i dag, der skal vi gøre nøjagtigt det samme med ting, vi har bestilt inden for Amazon. Hvilket vil sige, at jeg har bestilt en masse pranks hjemme fra Amazon. Jeg tror, der er omkring 20 stykker, som vi skal kigge på i dag. Så lad os bare hoppe direkte ud i den første ting. Det er fandme falsk toiletpapir. Ved du, hvad det gør? Nej, men det ved jeg lige om lidt. Men det er jo fordi, det ikke er toiletpapir, det er sådan, at når man har forstuvet armen, så tager man det her på. Men det, der er med det, det er, at man kan simpelthen ikke rive det over. Seriøst? Ja. Man skulle ikke kunne rive det over. Hold kæft, en dårlig prank. Det er en lorte prank. Men okay, hvis man plejer at hive toiletpapir af sådan her, så kan man nok ikke. Nej, men jeg tror, at man vil gennemskue det hurtigt. Sådan kan man sgu ikke rive det over. Prøv at tage fat. Hiv! Du skal holde fast. Ja, det kan jeg ikke. Det bøjer. På den måde der virker det fint nok. Man gennemskuer den nok hurtigt, men det er en okay prank. Og det var så den første. Så er standarden ligesom lagt, nu kan det kun blive bedre. En kasse? Ja, det her det er en gave-prank. Fordi så kan man pakke sådan en her ind, og så give det som, det ved jeg ikke, prank fødselsdags gave. Så når de åbner den op, så sidder de og tænker, hvad fanden var det? Der kommer et eller andet ud af lige om lidt. Nej, der kommer ingenting ud af her. Der er ingenting i. Nå. Det er fordi, at det er dehydreret vand. Ja, det er det. Og hvis I ikke forstår, hvad det betyder, at det er simpelthen vand, der ikke eksisterer. Ja, det er vand, der er fordampet. Det er der her i, hvilket vil sige ingenting. Kæft en skod prank. Nå, men standarden er stadig lagt. Det er stadig lort. Kæft en skraldeprodukt. Nu finder vi noget, der er godt, tror jeg. Ja. Nu kigger jeg ned i kassen. Jeg fandt en lille firkant. Den er sjov, den der. Den er rigtig god. Det er, hvis du gerne vil fri til din kæreste, eller fri til din mormor. Så kan du gå ind og sige, vil du gifte dig med mig? Og så i stedet for en ring, så er det bare et røvhul, der bruner. Molly, vil du fri til mig? Jeg synes fandme, det er sjovt. Bedre prank. Find din næste pakke! Den så jeg før, den er grim. Ja, det er den. Jamen, det er sådan en vindueskigger. Så er meningen med det her simpelthen, at man sætter den fast i et vindue, og så når man kigger mod vinduet, så er der bare en, der står og glor ind af det. Vi prøver lige at gå ud i køkkenet og sætte den op. Så lader vi ligesom om, at jeg sådan kommer gående stille og roligt, fordi jeg bare har sådan en dejlig dag. Ah, sikke en dejlig dag, det er i dag. Ah! Kæft, den er grim, mand. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal synes. Den er sådan okay. Jeg tror ikke, det er en prank, jeg selv vil bruge. Jeg tror, den er sådan lidt. Der står man ind og kigger. Men fint nok. Ja, den er sgu udmærket. Jeg finder en ny prank. Jeg har fundet noget her, der hedder Spray & Go. Nej. Og det er garanteret en protispray. Ja. Fordi på Amazon, der kan man simpelthen også få protispray. Og det er nogle andre nogen, dem man kan få på Wish. Jeg skal ikke lugte til det, for så kaster jeg op. Føj, den er ulækker. Fy for helvede! Den er rigtig slem, den der. Det lugter af lort. Nej, altså, okay, det er godt, at vi plejer at sige, at ting lugter af lort. Men den lugter... Den lugter af lort. Ja, prøv lige at snuse lidt til min finger. Jo, prøv at smage på den. Men der står også, at børn under 10 år ikke må bruge den, så det vil sige rent mentalt, så må du faktisk ikke bruge den. Det var rigtig tæt på, at jeg kastede op der. På igen. Nå. Det er nødt til det igen. Okay, så gør du det også. Yeah. Nej, for jeg gagger. Det er som at stikke næsten op i røven på et eller andet. Den er godt nok klam. Jeg pakker det her væk. En ny prank. Jeg tager den næste, ja. Og det her, det er en, jeg har glædet mig ret meget til. It's a crocodile! Det er et fjernstyret krokodillehoved. Krokodile! Ej, det lugter! Den er stor! Og så ser den simpelthen sådan her ud. Og så er der propeller bag på den. Jamen, jo små propeller, mand. Og så er der simpelthen en fjernstilling med til. Og hvad er det her? Ekstra propeller, tror jeg. Og måden den fungerer på, det er så, at man sætter den ned i vandet, og så bruger man controlleren til at svømme den hen til folk, der er ude for at bade. Og så, når folk får øje på den her, så går de højst sandsynligt fuldstændig i panik. Det tror jeg, de siger. Ah!
Men jeg synes også, vi skal tage ud til en sø for at teste den. Ja, lad os komme afsted. Vi står ude ved en sø nu, og så prøver vi at smide den her ned i nu. Hej, jeg hedder Kroko. Velkommen til min sø. Jeg ved ikke helt, hvad jeg ville tænke, hvis jeg så den der. Skal vi prøve at vise dem, hvad der sker, hvis den kommer tæt på nogen? Ja. Ved en ellers fredfyldt sø i stedet i Danmark, lurer der sig under overfladen farlige ting. Nemlig krokodiller. Den synes jeg fandme er sjov. Skal du styre den tilbage? Tror den kan komme under derovre? Det kan sgu godt være. Prøv. Det kunne den fandme ikke. Det kunne den af. Vi har forresten også fundet ud af, at den virker kun, når den er nede i vand. Så hvis man har den oppe i hænderne, så kan man ikke få propelleren til at snurre. Det sker ingenting. Så det er sgu egentlig smart nok lavet med sådan en sensor. Så hvad skal vi nu? Hjem. Yes. Hvad synes vi? Den fungerer udmærket. Ja, det gør den sgu egentlig. Men den larmer lige lidt for meget, synes jeg. Men jeg synes sgu egentlig, den er meget sjov, den her. Den er fin. Lad os tage den næste pakke. Nå ja! Det er en bone cracker, altså sådan en, der lyder som om, at man knækker sine knogler. Ja. Det var lidt som om, at noget andet der sprang. Hvis nu jeg siger for eksempel Gulle, vil du ikke lige prøve lige at se, om du kan knække min ryg? Ja. Okay, klar? Ja. Så. Det var godt. Det lyder faktisk alt ulækkert. De lyder altså mega realistiske. Når du sætter dig op til den del, som du gerne vil knække, for eksempel nakken. Den er egentlig okay. Den giver en god lyd. Ja. Som der også står en god realistisk lyd. Den er god. Den er sgu fin. Lige inden vi går videre, så vil jeg lige sige, at jeg kan se på statistikkerne, at der er én person, der ikke abonnerer lige nu. Så hvis den røde knap lige under videoen, den er rød ved dig, så må du meget gerne trykke abonnere. Så kan vi få alle med. Og hvis man er interesseret i officielle guldbøjelser som dig, så kan du finde den på firstrate.dk. Og så tror jeg også, vi har fået alt med. Og husk lige at smide et like, hvis vi ser flere af de her videoer. Lad os gå videre til næste prank. Den her, den er spændende. Det er bolsjer med chili. Ja, dem gider jeg ikke smag. Og lige da jeg så dem her, der tænkte jeg, at det er faktisk en rigtig fed prank. Forestil dig, at du arbejder på en arbejdsplads. Du altid lige har en lille skål stående med nogle bolsjer eller lignende. Men der forsvinder hele tiden bolsjer derfra. Så prøv at overveje, hvis du hælder dem her i en dag. Så tror jeg, folk de stopper med at spise dine bolsjer. Det lugter bare helt normalt bolsjer. Ja. Ej, okay. Okay. Øj. De er ret stærke. Ej, jeg skal spytte den her ud. Det er allerede for meget for mig. Lige når hun får i munden, så smager det bare hindbær. Så går det 5 sekunder, så er det bare stærkt. Det er faktisk en meget sjov prank, det her, synes jeg. Den er god. Yes. Videre til næste prank. Næste prank. Jeg tror godt, jeg ved, hvad det her det er. Bang! Prøv at tabe den. Det var højt. Det er højt. Det er derfor, jeg holder mig på ørerne. Jeg tror, de her de er rigtig gode til at give chok. Er det bare det, det er til for? Ja, det er bare til at give chok. Så kan man lige stå et eller andet sted, hvis man står alle sammen sammen. Ja, det var en god prank. Det er vildt, hvor meget så en kan larme. Jeg er blevet død. It was a good prank! Men ved du, hvad der var lidt mærkeligt ved den her? Du kunne købe den her på Amazon, men skuddene til dem. Dem kan du få på Amazon. Og der er flere af nogen, der skal bruge dem her, men man kan ikke købe dem på Amazon. Hvilket betyder, at efter jeg har bestilt den her, så er jeg faktisk nødt til at bestille en mere, for at få skuddene med i Danmark. Næste prank! Det er pointen, at man skal gå hen til en. Prøv at se, jeg har en kniv! Åh, for helvede! Åh, den gik ikke ind! Åh! Hvad f*** er det for noget lort? Hvad fejler den her? Det er sgu pæt. Hvorfor gør den det? Så er det bare en rigtig kniv. Kæft, den er skrald. Næste prank! Det er ham, psykopaten, igen. Han, også på, han var på den der med toiletpapiret. Nå! Det er lotto-kuponer. Så kan man vende helt op til mange penge. Skal vi prøve at skrabe en? Ja da. Så det øverste felt, der står der simpelthen 5 numre, som er ens egen nummer. Hvilket betyder, at hvis man skraber en af ens egen nummer nedenunder, så får man den præmie, der står skrevet. Jeg har vundet 100.000! Hey, jeg har vundet 1 million! De virker bare ikke så godt i Danmark, tror jeg ikke. Nej, fordi det er på engelsk. Næste pak, Geilbein! Ja. Det er en brutte maskine.
Prøv igen. Der kommer meget lyd på. Så når den er rullet ud, så er der ekstra lyd på. Ja. Der var sovs med. Men jeg tror, der er sådan 5 eller 6 forskellige lyde. Den er så god, den der. Så hvis man sidder til en eller anden frokost med... Så hvis man sidder til en eller anden frokost, så kunne det være sjovt bare at placere den her under deres stol, så kan man styre det fra den her controller. Så hvis man sidder midt til bordselskabet... Man skal ikke lige ned og gå til... Så lyder det som om, at gæsten er bare skidt af bukserne. Den er fandme sjov. Ja, den er så. Den er meget god. Den hedder Fart Machine No. 2. Og så går vi videre til næste prank. Nu er det ligesom om, vi er på vej ned til standarden fra starten af videoen. Åh nej, jeg har fået en søm igennem fingeren. Kæft, den er dårlig lavet. Den er dårlig. Skuffende. Skal jeg tage en anden? Bare tag en mere. Jeg har den her, som jeg lige fik øje på. Det er selvforsvindende blæk. Dem kan jeg huske fra da jeg var lille. Hvis du drypper det der på din hvide trøje, så kan man ikke se det. Det gør jeg ikke. Så tager vi lige en hvid testertrøje her og prøver at dryppe noget af det på. Er du klar? Ja. Åh nej, jeg kan ikke få det af. Åh nej, åh nej. Nå, så forsvinder det simpelthen af sig selv. Ja. Det er fandme smart, hva'? Så er det sådan noget, hvor man lige kan komme. Ah! Nej! Mit tøj! Nej, Guldborg! Hvordan kunne jeg gøre det? Det er store fjols! Hvordan kunne jeg gøre det? Ja, du havde blæk på tøjet! Det er en psykopat! Ja, hvor er jeg dum! Hvad har jeg dog gjort? Nej, det er noget, der forsvinder, ikke? Det var bare en prank. Det er sgu meget sjovt. Det er smart! Bare tag en mere derovre. Okay. En slikkepind! Ved du, hvad den skulle gøre? Mm. Den skulle simpelthen bare gøre ens tunge fuldstændig blå. Den er også meget blå, da. Jeg kan lige tage en pakke med, så kan vi lige komme tilbage til den her. Ja, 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 ja. Sådan her har jeg haft. Hvad er det? Det er sådan her. Åh, okay. Det er sådan en lille sommerfugl, man kan lægge ned i sådan nogle til og fra eller tillykkekort. Og så lige snart man åbner kortet, så flyver den der sommerfugl ud og giver alle et chok. Det er en god slikkepind. Så ser det sådan her ud, når man åbner for sådan et brev. Det var godt landet. Jeg synes sgu, den er meget cool. Den er meget sjov. Jeg kunne klare, at vi har set, hvad for en møgfarve jeg har. Ja, lad os prøve at se resultatet af slikkepinden. Det er i hvert fald en blå farve. Den virker. Den er god. Yes. Den smager godt, den dufter godt, og den virker, som den skal. Ja. Næste pakke. Og den tager jeg. Det er en peanut-dose, hvor der ikke er peanuts i. Og så når man åbner den, så sker det der. De kunne godt have gjort lidt mere ud af lyden, men ellers er det fint nok. Ja, det er faktisk en udmærket ting. Den vejer også, som om at der måske var engang piner sig i. Ja. Lyder ikke helt sådan, men væk knalder. Og er det så ikke din tur til at tage en nu? Jo. Ah! Exploding pen. En eksploderende kuglepen. Er det bare, når man trækker, eller hvad? Ja, men der skal man også bruge dem her. Så gør man sådan her. Vil du have en kuglepen? Ja. Den røg. Hvad fanden? Den røg out! Og en kuglepind. Ja, jeg vil gerne have en kuglepind. De virker ikke. Hvad fanden? Det passer ikke på. På rødden. Det skulle have lyttet sådan her. Det er åbenbart ikke det helt rigtige, vi har fået fat på her til den der. Fordi af en eller anden mærkelig årsag, så falder de her af, når man trækker den ud af kuglepinden. Næste prank! Vandskydende kamera. Den ser ikke særlig god ud sådan. Den virker ikke særlig gennemført. Jeg kan lige ud og hælde noget andet i. Det ligner bare sådan noget billigt plastikskrammel. Åh, Gulle, jeg tænkte på, om jeg må ikke få et billede af dig? Jo! Ej, lige hør! Og der er tryk på. Åh, den skyder skævt. Det var det. Hold kæft, hvor den dårlig. Altså, jeg kan forstå, hvis man nu går med et rigtigt kamera og går og tager billeder, som måske minder lidt om, og så man hurtigt skifter over, ja. så vil folk nok falde for den. Men det er sgu egentlig meget sjovt. Så går vi videre til den sidste, Gulle. Er det den aller sidste, eller hvad? Den sidste. Og det er sådan en her, som er lidt ligesom den, vi lige har brugt, den med kuglepinden. Ja. Den her, den er bare til toilettet. Hvis man sidder og skal til at skide, og man slår brættet ned, så siger det bare... Rum! Jeg tror faktisk, vi har haft det her produkt med før i en Wish-video eller sådan noget. Ja, det mener jeg også, vi har, men der havde vi ikke nogen af dem her. Nøj!
Jeg nåede kun lige at flytte fingeren. Lad os prøve at gå op og teste på toilettet. Ja. Okay, så det første prøver vi lige at pille det her lort af. Så hvis man lige tænker, åh, jeg skal godt nok lave noget pis. Så gør man sådan her. Spændende. What a prank, bro. Den er røget ned i toilettet. Nå, vi prøver igen. Så er den der. Jeg skal skide! Ah! Så er det bare nu, vi går på lokum senere og glemmer det. Det var den sidste ting. Ja, det var det heldige. Ja. Det var sgu egentlig meget sjovt, synes jeg. Så det var simpelthen alle de pranks, som jeg kunne finde på Amazon. Og jeg har været rigtig mange sider igennem. Hvis du kunne tænke jer en mere, så husk at smide et like på den her video. Og hvis du ikke har gjort det i forvejen, så vil jeg sætte kæmpe stor pris på, hvis du trykker abonner lige hernede. Og når I er færdige med det, så synes jeg, at I skal hoppe ind på Molders kanal og se de videoer, vi laver derhjemme. Fordi der kommer også videoer ud stort set hver fredag med os begge to. Udover det, så håber jeg, at du har nydt videoen, og vi ses forhåbentlig igen på næste lørdag. Og indtil da, så peace! Free rank!